Så vil jeg gerne byde velkommen til et nyt initiativ, vi har taget her i Badminton Danmark, hvor vi via nogle videooptagelser gerne vil fortælle og informere omkring nogle af vores tanker inden for elite- og talentudvikling. Mit navn er Jens Meibum, og jeg er elite- og sportschef i Badminton Danmark. Og det vi lægger ud med, det er at snakke omkring vores nye talentudviklingsstrategi. Og der vil jeg i samarbejde med mine kollegaer komme lidt i dybden på nogle af de centrale pointer, der er inden for talentudvikling. Selve strategien vil også være at forefinde i fysisk form, og vi vil lægge den ud i forbindelse blandt andet med UDM, så man kan tage en kopi der. Den vil også være at finde på vores hjemmeside i en online version. Men lad os kaste os ud i det. Hvorfor er det, vi synes, det har været vigtigt at have en ny talentudviklingsstrategi? Jo, for det første så er det vigtigt, synes vi, at der kommer nogle overordnede pejlemærker og retningslinjer herinde for os centralt i forhold til, hvad er god talentudvikling. Så det er det, den skal gøre, at sætte nogle pejlemærker omkring det. Derudover er det også vigtigt, at vi i strategien er tydelige omkring, hvad er det for nogle værdier og holdninger, vi mener, der skal være underlagt i forhold til at lave god talentudvikling. Og i sidste ende er det jo tanken, at vi ved at komme med vores tanker og anbefalinger, at vi kan motivere trænere, forældre, ledere til at prøve at skabe det bedst mulige miljø for vores unge spillere ude i deres lokale klubber. Så vi har nogle miljøer, hvor de både udvikler sig rent sportsligt, men også nogle miljøer, hvor de trives rent mentalt også. Lige inden vi går videre og går i dybden med nogle af vores andre elementer i strategien, så er det vigtigt, at vi ligesom får kridtet banen op og bliver ligesom tydelige omkring, hvad er det for nogle personer, vi snakker om her, eller børn og unge. Så man kan sige, at talentbegrebet bliver brugt vidt og bredt i vores forståelse. Der er det en ungdomsatlet, en ungdomsspiller, som har nogle kompetencer og færdigheder, som sandsynliggør, at den her spiller kan blive rigtig god på seniorplan. Og det er klart, alene det begreb gør det jo svært at arbejde med, fordi vi refererer til et potentiale, der på sigt kan vise sig at være rigtig dygtigt. Men det er vigtigt at slå fast, det er, at når vi snakker om talentfulde spillere og talenter, så er det nogen, vi vurderer, har potentiale til at gå hele vejen på seniorplan. Ikke kun at blive gode i U15 eller U17, men at gå hele vejen til at blive gode seniorer. Og det vil sige, så her snakker vi ikke om alle børn og unge i hele Danmark. Vi snakker om nogle udvalgte spillere, som har et højt niveau og kan måske gå hele vejen. Og en pointe omkring det, det er blandt andet, at i og med, at vi snakker om potentiale, som refererer sig noget i fremtiden, så skal vi passe på med at prøve at udpege de her spillere alt for tidligt. Og al den eksisterende viden, vi har nu omkring talentudvikling, den viser, at vi kan ikke udpege nogen spillerne, før de går igennem puberteten. Så før ligesom vi går igennem puberteten, så skal vi ikke betegne nogen som værende talenter i vores optik. Der er det bare børn og unge, som spiller badminton og har det fedt med det, og nogle har et højt sportsniveau, og nogle har et lidt lavere sportsniveau. Det er først, når vi kommer igennem puberteten, at vi kan se reelt, hvilket potentiale den enkelte spiller har. Og derfor vil vi ikke referere til talentbegrebet før efter puberteten, hvilket i Badminton Danmarks system vil være svære svare sikkert til U15, U17 årgangene. Det er først der, de fleste har været igennem puberteten. En meget vigtig pointe, som vi understreger også i en ny strategi, og det er, at talentudvikling primært foregår i klubben. Og det er et enormt vigtigt udsagn, fordi det sætter ligesom rammen for hele den måde, vi gerne vil arbejde med talentudvikling på herinde i Badminton Danmark. Og pointen er, at vi har nogle rigtig gode initiativer og aktiviteter for vores bedste spillere på vores U15, U17 og U19 landshold, og de er rigtig gode, men de er samtidig også ret begrænset i omfang. Det snakker om måske 3-5 samlinger på et år og nogle udtagelser til nogle mesterskaber. Og det er klart, at det kan slet ikke modsvare på nogen måde alle de mange 100 træningstimer, som de unge spillere har ude i klubben. Og derfor er det vigtigt, at hvis vi skal have dygtige spillere, så er det rigtig vigtigt, at deres lokale træningsmiljø er rigtig godt. Og det kommer vi til at prøve at understøtte. Det betyder også, at hvis vi skal være gode til det her, og det skal vi være, fordi at rent internationalt på seniorniveau, der er konkurrencen blevet meget, meget skærpet de sidste 10-15 år. Vi er gået fra at have 3-4 modstandere, vi slås mod, til nu at have måske 10-12 modstandere, vi slås imod. Så hvis vi skal være gode til at levere resultater i dansk badminton, så kræver det, at vi har en god talentudvikling. Og for at have en god talentudvikling, der kræver det, at vi samarbejder alle os aktører i det her. Og det vil sige, at det er både spillere, det er trænere, det er forældre, og det er selvfølgelig klubber og Badminton Danmark og DGI. Alle os, der ligesom er aktører inden for det her store system, vi skal gerne gå i samme retning og arbejde ud for de samme grundlæggende holdninger, værdier og anbefalinger, for at vi kan være succesfulde og producere nogle gode spillere. Så det er en vigtig pointe, og det kommer til at farve den måde, som vi kommer til at tilgå vores arbejde med talentudviklingen.
Så for os her i en centralt hold af, der vil vi nu i de næste 4 år have et større fokus på samarbejdet mellem klubber og Badminton Danmark. Vi vil kigge meget på, hvordan kan vi understøtte de lokale træningsmiljøer ude i klubberne. Det er ikke alle klubber i hele Danmark, det skal vi også være ærlige at sige. Det er primært de klubber, som har spillere, der falder inden for betegnelsen talenter, som jeg nævnte tidligere. Men vi vil gøre meget ud af det, og vi vil også gøre meget ud af at prøve at etablere nogle netværk decentralt i regi af vores talentcenter, hvor at de trænere, som er inde omkring spillerne, de ledere, der er inde omkring spillerne, de mødes løbende og drøfter, hvad er god talentudvikling. Det er en måde for os at prøve at samarbejde med dem, som faktisk står og har fingre nede i boldlejen og arbejder med de unge spillere. Så det vil vi gøre meget mere ud af i fremtiden også. Det er klart, når jeg står her som en leader og sportschef, så er jeg selvfølgelig optaget af, at vi udvikler nogle gode spillere, der på sigt, på seniorplan, kan skaffe medaljer til Danmark. Det er ligesom det, der er endemålet. Men når det er sagt, at vi gerne vil have udviklet resultater, er det lige så vigtigt at understrege det er, at vi vil ikke have det på bekostning af de børn og unges trivsel. Vi mener sagtens, at det kan gå hånd i hånd, at man udvikler sig rent sportsligt, og også trives samtidig med nede i sin lokale klub. Så det er vigtigt, og det vil man også kunne se i vores strategi, at der er fokus på at have øje for at skabe nogle træningsmiljøer, hvor de bliver gode til at spille badminton, men også hvor der er fokus på, at de trives i et fællesskab blandt de andre børn og unge. Det fylder også rigtig meget i den nye strategi. En af måden til at arbejde med det og sikre sig, at de trives og der er et godt miljø, det er, at vi har nogle grundlæggende værdier og holdninger til talentudvikling, som angiver, hvad er ligesom god stil og hvad er måder for at skabe nogle gode miljøer for vores børn og unge. Og det kommer vi tilbage til i en senere videooptagelse, men bare for at understrege, det er en af de måder, vi tænker, at vi kan være med til at stimulere til og inspirere til at skabe nogle gode miljøer for den unge. Derudover er det sådan lidt mere strategisk, kan man sige, at her i Badminton Danmark har vi ikke magt eller autonomi over jer ude i klubberne. Det er jo autonome enheder, som arbejder hver for sig, og det er jo rigtig en af styrkerne i vores system i Badminton Danmark, eller hele badminton, det er jo, at der er nogle klubber med nogle frivillige, som påtager sig et ansvar. Men det betyder også, at vi tror på den måde, som vi skal ligesom guide eller inspirere til, det er via, at vi er tydelige omkring, hvad vi synes, der skal være de ordentlige rammer, og vi kommer med nogle anbefalinger, men vi går ikke på den måde ind og stiller krav eller bestemmer, hvad der skal foregå ude i klubberne. Det tænker vi på, at vi skal prøve at drøfte i dialog, hvad der giver mening i de enkelte klubber eller de enkelte talentudviklingsmiljøer. Det var introen til vores nye talentudviklingsstrategi. Mit navn er Jens Meibom. Jeg er leader og sportschef i Badminton Danmark. Tak fordi I kiggede med. Hvis I er nysgerrige på at læse mere omkring vores strategi, så har vi dels nogle fysiske eksemplarer, vi kommer til at lægge ud i hænderne, men I kan også gå ind på vores hjemmeside og læse strategien i sin fulde længde, og det er selvfølgelig inde på www.badminton.dk. Tak fordi I kiggede med.